Vi spiller igen. Taberen starter. Ja. Du skal ikke kalde mig en taber. Så er det sidste spil. Hvorfor det? Er det? Travlt. Det er dig. Jeg vil godt lave noget andet også. Du kan godt bare lave dine perler. Jeg gider ikke nu. Du sidder og spiller. Skal du fandme heller ikke brokke dig? Jeg er ude af det første. Og vi kan godt rykke en gang til først. Du er også ude med den første. Jeg kunne hoppe. Det kan jeg også. Nu holder du op! Tak. Kom nu bare ned for helvede. Hey! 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 Du skal ikke snyde mig! Ah! Og hvad fik jeg så ud af det? Du skal ikke snyde det her spil, det er ikke sjovt. Vil du gå hjem for det? Hvordan? Ja. Det siger. Hvad? Det kan du få lov til at gå hjem for. Hvad er det? Dum etter. Jamen, måtte ned på stolen. Hold nu op med at slå månder hele tiden. Hvor var det, du stod henne? Der, ikke? Mm. 1, 2, 3. Ja, det er rigtigt nok. Eller? Jeg siger ikke, at slå månder. Men du skal slå månder hele tiden. Og det duer sgu nok ikke, så er jeg nødt til at hoppe ind med den her. Jeg stod der. Mhm. Og jeg er ude. Og 1 fremad. Jeg røg ud af min hånd.
Ja. Hold nu op med at kaste derhen, Per. En træer. Så kan der komme hen og stå og ændre lidt i nakken her. Det var også på tide, jeg fik alle uge. Okay. 6. Nej, 5'er. Jeg bliver bare stående med min lille brik. Nu kom 6. Det var godt. Nu. Nej! Jeg er ikke træt. En 6. Jeg skal få igen. Ja, det. Jeg fik en 6'er. Din odder. Det er så her, jeg kigge på dig. Okay. Det er dig. Når du vil gå ud. Nej, det kan jeg godt se. Du vil gerne hellere hjem og sove. Det kan jeg godt se. Moin Heino. Okay. Spiller du Wonder igen? Ja, Moller er god til at spille. Så. Moller er god til at spille med. Så er jeg ude igen. Moller er god til at spille med. Nu kører jeg bare et og sådan noget egen, tror jeg. Det gælder ikke. Det gør dine sgu da under det her. Nå. Så han er det. Og så er det. Sådan er det. Ikke med vores nye legetøj. En, 2, 3, 4, 5, 6. Du er simpelthen ulækker, du er nogle gange. Jeg så desværre ikke den der række i går, som vi så sidste gang. Ja, nede i normal. Den der næsten tæt med kassen. Nå, Den er lidt så rød, så du den i går? Nej. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
For helvede, jeg skulle ikke. Mein Heino. Nu snakker jeg ikke om popcorn. Nej. Men det tog du alligevel. Nej. Nu snakker vi 10. Ja. Den anden står derovre på målen. Prøv hvor der er lidt her. Nej, på den. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1. 3. Nej. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2. Minus, det var bare drille mig nu. Hvem tager det? Slå på din egen side. Etter! Nej. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5. Skulle jeg have gjort det alligevel. 6.
Jeg har tabt. Han lå jeg så. Ja, du slog en toer. Så du har vundet. Alligevel. Tak fordi I gad til mig. Husk at abonnere og kommentere og Tryk på klokken. tryk på klokken og have det som I ser ud. Ligesom mig af helvede til. Skal jeg starte? Ja. Det ser meget dårligt ud. Du kan godt være sød at være med det. Bare roligt, jeg har styr på det. Jeg har styr på det. Au! Skrev til Danny, han bare skrive, når han er på vej. Kom nu. Jeg gider altså ikke smelle med mig selv. Kom nu ud. Så lad være med at stjæle alle de fucking sekser fra mig af, altså. Hey. Så lad være med at spille med dig selv i stedet for. Kom nu. Bravo. Hvordan står du henne? Ja, en 4. Skal jeg slå for dig? Ikke nødvendigt. Den kom der. Det er ikke fair! Det er ikke fair! Ah! Jo. Nej, det er ikke fair. Jeg får kun 1 år. Ew. Husk nu, jeg er en magol. Så. Ikke at få kameraet. Jeg er glad. Personen, Se, det hjælper med at ramme dine brækker. personen har sagt, som jeg har sagt, jeg er en magol, så er jeg alligevel med. Jeg nævner ikke nogen navn. Så ondt er jeg heller ikke. Eller, hey! Mr. Lavsovs. Det er løgsovs, ikke lovsovs. Nej! Hvad fanden laver du? Nu var gruppen i hvert fald i gang. Du kan ikke styre armene. Og det... Så det... Men ellers har du det godt. Nu skal holde det inde på os. Hvad fanden laver du? Jeg er jo en mongol. Du kejler rundt i det her spil. Tak for det. Ud igen. Nej, jeg tror bare, jeg hopper op. Nej. Tror jeg
han kommer ind den vej fra. Eller den vej, hvis jeg kommer til mig. Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er nok klogest at komme den vej fra der. Ja, ikke? Ja. Det er i hvert fald det, jeg hvor dem gør. Det er det, både jeg og alle andre gør. Ja. Hello, det var. Ja, dem der kommer fra Tingholm af, som vi kender. Mm. Gider du ikke godt lade være med at have så meget held i at røge på det? Jeg er bare heldig kærlighed og ludo. Nej, du har heller ikke en skid af røg. 1, 2, 3, 4. Det er skilsmissegrund, det der. Ja, jeg slår op! Nå, nej. Jo, det gør jeg. Tænk, hvis de tror på det derinde. Det er sådan, hvor vi så lige udlagt nu. Jeg slår op med dig. Jeg slår sammen med dig. Yes. Nå. Jeg tager det julegave. Så tager jeg din julegave tilbage. Min julegave til dig er større end din julegave til mig. Sådan er det. Den pejmus. Nej, det er mig. Ja, du skal ikke kalde mig med. Du slår op. Sådan er det. Nej. Jeg sover. Nej, det gør jeg ikke. Jeg sover i gæsteværelset i dag. Au. Fordi du ved, at jeg skal ikke sove sammen med dig. Det er sammen med. Som om det overhovedet kunne vi overhovedet kunne gøre det. Ja. Jeg kan sgu ikke undvære dig mere end bare med en kvarter i gangen. Skal du ikke snart efter mig? Nu lukker du røven. Ellers får du baseballkølle. Jeg har jo ikke de rigtige tal til at komme efter dig, vel? Ja, tak. Synes du havde brug for den? Jeg kom derud igen. Den du ikke der. Den du ikke. Ja, du skal ikke snyde mig! Det er anden, tredje gang du prøver at snyde det her spil. Jeg magter det ikke mere! Hold op med de allerede henne. Nå ja, det er fredag i dag. Så bliver de nok hentet tidligt i dag, børnehaverne. Ja. Og det er mig. Ja, eller i hvert fald nogen. Jeg hopper bare lige herop en gang. Skid. Jeg har faktisk ikke lagt mærke til, at alle mine brikker står fordelt på de 3 felter, 4 felter. Okay. Det går rigtig godt, mamma. Nej! Nej, nu får jeg så den 5'er, jeg rent faktisk skulle brugt for. Det var han 5'er. Nu gider jeg snart ikke mere.
Der er der så det heldige, at jeg ikke kan slå dig hjem på det felt. Der. Fordi her. Jo! Første gruppe, første i hus. Klap af kagen, og skal vi bage. Det er ligesom en uddør. Jo. De banker vel på, hvis de kommer. Ja. Du må godt gå foran mig. Gør jeg. Du må godt gå foran mig. Jeg synes bare, jeg hørte et eller andet. Mine. Og nu må vi øjne. Ja. Jeg fik allerede en sektor. Hus. Flot, skat. Det ved jeg godt. Du kan godt være hoppet Det ind. ved jeg. Jeg har nogle planer. Ja. Nej, det der. Nej, det er rigtigt. Jamen. Plan. Jeg ser lige smørhullet der. Sådan der. Jamen. Hvis jeg får en træer nu, så råber du af mig. Ja. For helvede, de Hvor god knipper, mand. Nå nej, det er Jesper. Du er lynhurtigt ud igen som en ninja. Ingen så noget. Faktisk. Til gengæld så vil jeg godt have lov til at stå under i nakken. Hvor fanden stod jeg henne? Der. Ja. Det mener jeg. Barn. Men du er ikke nok være min ven i år. Nej. Jeg har været slået og artig. Hvor røv. Jeg har glemt at aflevere Harry Potter 2. Nu lukker du røv. Ellers får du baseballkøle. Og drillede min lillebror, da han gik til kor. Du har du det med. Har du det sjovt igen? Ja. Så vi kommer jeg sådan rundt i nu din gode. Hov. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Femmer. Og 2. Og alligevel så bruger vi 5, så kunne du ikke slå mig. Nej. Men jeg venter.
andre heromme. 1, 2, 3, 4, 5. No go. Flyt dig. Flyt dig. Nej. Fisk. Uh. Nej. No. Jeg skal have en træer, en træer, en træer. Og du fik en 5'er. Jeg kan godt bare vente. Nej, det er løgn. Vi spiller igen.